どうしてそんな微笑ましい誤解をしてるのか知らないけど、私とアルゼイドの間には何一つ約束なんかありゃしないわ。互えるものが初めから存在していないの。お互いのことなんて何も知らない。ただそばにいるだけ。もしかしたら明日には違う道を歩いてるかもしれない。けど、それは裏切りじゃない。確かに言ったわ。裏切られたら殺すって。だけどそれは私がするの。他の誰かが手出ししていいことじゃない。今ここにあるものが全て、約束なんていらない。パーティーしようよ。ドカンとド派手にぶちかまそう。綺麗ね。本当に綺麗。胸が痛くなるくらい。私がこれから向かうところもこんな光にあふれているのかしら。さあ、でも暖かいところならいいね。ねえラゼルさん、生まれ変わっても私きっと誰かに恋をするわ。でもまた騙されるかもよ。それでもそういう生き方しか選べない。そんな性分だね。にしてもあっさり成仏してくれちゃって。ほんとこっちは大枚はたいたってのにね。はい、すっからかん。依頼料全部使い切っちゃった。花火って高いのね。お前のやることはそんなもんだ。でも上出来でしょ。アホ。おいアルボー、それじゃかわいそうだよ。それに俺だって頑張ってお使いしたんだし。当然だ。寄り道して遅れてきた分少しは働け。そうそう、どうせ美人のお姉さんに引っかかってたんでしょうに。そんな、俺はラゼルちゃん一筋なのに。だったら死んであの森で待っててくれる？欲しいか、約束。じゃあ一つだけ。明日も明後日もその次も楽しく元気に過ごせますように。Er du klar? Tirsdag bliver den helt store premiereaften på TV2. Glæd dig til en tirsdag aften fyldt med overraskelser. Vi slår dørene op til huset. Vi tager hul på den aller sidste sæson af Venner. Og du får gode tips fra eksperterne omkring huset. Man skal have mod til at prøve at gøre tingene. Det er jo ikke svært, når bare man tør prøve det. Det bliver den helt store premiereaften tirsdag her på TV2. Coronation Street is sponsored by Cadbury's Brunch Bar, the raisin cereal bar with Cadbury's chocolate. Apparat. Ja, jeg ved ikke, hvad der er galt, men det ordner sig igen. Ja, se hvor flot. Og så går vi over til et nyt afsnit af historien om Søren Skrot og hans venner. Der ligger han og sover. Snokketræ. Hvor er han dog sløv. Efraim, vågn op! Hvad er det der? Jeg er så spændt på, hvad Bertil er gået og lavet. Kan du ikke trylle ham tilbage igen? Okay. Så hent lige tryllebokken til mig. Den ligger inde i teltet. Ja, det gider du vel ikke gøre selv. Ha? Nu har jeg fundet en god remse. Den må jeg se og lære udenad. Simpla, selva, sala scala, simplicita. Simpla, selva, sala scala, simplicita. Nu skal jeg trylle dem langt væk. Hjælp!
Forbandet pipfugl! Hvad er det for en larm og spektakel ind i teltet? Hvad er det, I skændes om? Jeg har bare drillet det dumme skelet. Han troede, han kunne snyde os. Han prøvede at lære sig selv at trylle. Nå da, Se nu at få Bertil tilbage, ikke? snordre prego. Kom så. Skynd dig nu. Så henter vi Bertil tilbage. Det var jo det, jeg sagde. Presto salami. Nu skal du bare se min sidste opfindelse, Bertil. Bertil? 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 Nu forstår jeg. Han er tilbage i sin egen tid. Goddag. Havde du det sjovt i Italien? Ja, tak. Og Leonardo, var han flink? Ja, ja. Lasse, kan vi få lidt mere saft? Ja, jeg kommer. Min hjemmelavede figensaft er nu ikke værst. Den er sød og god. Værsgo. Må jeg udbringe en skål? Og takke dig meget for din gæstfrihed, Efraim. Du må også takke min kone, Bertil. Din kone? Ja, Marietta. Ja, vi har ikke fortalt dig det endnu, Bertil. Men jeg er et almindeligt kvindemenneske. Ja, det er rigtigt nok. En gang, da Efraim blev sur på mig, forvandlede han mig til en grib. Ja, tænk. Men hvorfor er du det der så stadigvæk? Jeg kan lide at være en fugl. Ja, det kan hun. For man kan flyve. For eksempel. Nå. Ja. Det er derfor. Ja. Skål! Skål. Skål. Det er en dejlig saft. Nu er det i hvert fald på tide, at jeg forlader jer. Nå da. Nu må jeg have fred til at arbejde på min bog. Men kan jeg få dig til at hjælpe mig med én ting til, Efraim? Hvad da? Hvad skulle det være? Se her en gang på min tegning. Lad mig se. Det er efter en idé af Leonardo da Vinci. Et slags ørkenskib. Et pudsigt køretøj. Har du tænkt dig at bo i den? Ja, det var meningen. Okay. Jeg vil gerne hjælpe dig med at trylle den frem. Hvor spændende. 8 meter lang. 4 meter bred. Kapustin. Macaron. Croton. Det er fantastisk, du har gjort det igen, Efraim. Ja. Sikke en maskine. Nemlig. Hvor han kan den, Efraim. Der ser du. Din videnskab og teknik. Hvad er det i sammenligning med magi og trolddom? Sikke et rat. Det er næsten som et skibsrat. Så farvel, Efraim. Nu kører jeg. Farvel, Bertil. Farvel med dig. Ha det nu godt. Pas godt på dig selv. Hvor går den godt? Søren er god til at lave den slags. Men Efraim, han er alligevel den bedste.
la. Hvad? Hvad er det, der larmer? Hjælp! Nej! Nej! Gipsen på benet gik i stykker. Det ser ud til, at benet er blevet rask. Hvad var det dog, der skete? Hele ørkenskibet gik i stykker. Sikke en fiasko. Man skal altså ikke stole på maskiner, som bare er tryllet frem. Bertil, kommer du igen? Ja, som du kan se. Og du har taget gipsen af? Ja, nu kan jeg gå igen. Men ørkenskibet brasede sammen. Hvor? Gik det i stykker? Jeps, i stumper og stykker. Jeg har gået mindst 20 kilometer, og jeg er dødtræt. Jeg går ind i seng. Ja, gør du det? Det var vel nok flot. Jeg er træt af ørkenen nu. Jeg tror, jeg tager hjem til min gode ven Søren. Er der nogen? Jamen, er det dig, Lasse? Ja. Hvad er der i vejen? Hvad i himlens navn græder du, din stakkel? Jeg er så fortvivlet. Jeg vil ikke være skelet mere. Jeg kan ikke engang spise. Jeg kan ikke holde maden i mig. Det løber lige igennem. Ja, men du har jo ikke brug for næring længere. Nej, men se, hvordan jeg ser ud nu. Ingen øjne, vel? Ingen næse. Bare sorte huller. Jeg skræmmer jo livet af folk. Ja, jeg kommer i tanke om noget. Jeg har set nogle fastelavnsmasker i den øverste kommodeskuffe. Du kan selv se efter. Og hvad så? Blandt andet en papnæse. Nå. Med et par briller på. Ja. Prøv den dog. Ja, det er da fint. Nej. Jo. Du ser næsten menneskelig ud. Du går bare nar af mig, søde, rare Bertil. Kan du ikke overtale Efraim til at trylle mig om til et menneske igen? Jeg lover at være sød for nu og altid. Lover du det? På æres ord. Så taler jeg med Efraim i morgen. Jeg så, Bertil. I vil rejse hjem. Og du vil have mig til at hæve fortryllelsen. Ja, vil du? Men han er jo en skurk. Forbryder.